Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave sådan nogle her, som man kan se på forsiden. Nogle små bolde, de er rigtig dejlige blå. Og til det skal man bruge bomuldsgarn, en børste og en saks, der ikke er for sløv. Og så det første, det er, at man tager noget garn. Og jeg tror, jeg tager den her, så river vi den lige op. Og så finder jeg lige ud af, hvordan man åbner den. Jeg tror, det er der med, at man hiver i de her snore. Jeg ved ikke, hvordan man gør. En eller anden hjælp mig! Så har jeg lige fået hjælp af min mor. Og det er en meget flot regnbuesnor, vi har fået her. Og så er det, at man binder. Man tager den her, så gør man sådan her. Så holder man den ligesom med tommelfingeren. Og så binder man bare 1, 2, 100 gange rundt. Og så ses vi lige, når jeg har gjort det. Så har jeg lige gjort 100 gange, som I lige har set. Og så tager man sin saks her, og så klipper man her. Oh my god. Det skal jeg lige have hjælp til. Er der nogen, der lige kan holde den her stramt? Det her saks er bare en dårlig saks. Godt. Så har man den her, så prøver man ligesom at få skubbet den af. Så tager man det her, så lægger man den lige ned, så tager man lidt af sin snor, så klipper man derover. Det behøver ikke være særlig langt. Så lægger vi den lige her. Eller vi kommer lige op på gulvet, det er det eneste måde jeg kan gøre, så nu kommer jeg lige over til jer. Så lægger man den lige her, og så tager vi det her, og så binder vi lige en knude. Jeg er ret dårlig til at binde knuder på de her. Det er ret svært. Nå, så binder jeg. Og så plejer jeg lige at tage min stortøjen her, og så binder jeg rundt om den. Mærkelig måde, jeg har. Så laver jeg en knude, og så gør jeg sådan her. Og så fjerner jeg min store tog. Og så hætter jeg, så tager jeg min saks. Så klipper jeg de her snore af. Så, og så begynder jeg, så vil jeg komme på igen. Og så klipper jeg de her ud, sådan så de bliver fluffy, ligesom denne her. Det er en meget lille en, jeg har fået lavet. Nogle gange kører jeg lige saksen gennem sådan her, så man sikker på, at man får alle med. Og så tager man bare mønset, men man skal passe på, at man ikke rammer den snor, man har bindet. Så går den nemlig i kluder. Så skal man starte helt forfra. Man skal heller ikke tage for mange af gangen. Så bliver det også lidt svært. Så får man ondt i fingrene. Det har jeg fået. Så mine fingre er dårlige. Og så er vi snart færdige med det her del. Og så har man den sådan her. Så plejer jeg at rulle den lidt. Og så bliver den sådan her. Og så kan man klippe den sådan lang, hvis man gerne vil have den lang, sådan her. Så kan man bare lade den være, og så kan man børste den lidt. Men hvis man gerne vil have den kort, som den her, så klipper man sådan, så man gerne vil have den og giver den frisyr. Og jeg tror gerne, jeg vil have min lang, så jeg børster. Så kan den blive meget fluffy, hvis man børster i rigtig lang tid. Og hvis det er lidt kedeligt,
Ja, så kan vi bare se iPad imens, eller telefonen, eller fjernsyn, eller hvad I nu gør. Og så kan det også være, at det tager lidt lang tid for mig. Så lad os lige se, når den er færdig. Og så er det færdig, så den kommer til at se ud. Den kommer bare til at være lidt mere færdig som den her. Eller den her. Og den her, den er faktisk den største, jeg har lavet. Den er rigtig fin. Og den har jeg lavet med 4 farver rundt om min hånd 100 gange. Det tog lang tid. Og så den her har jeg lavet med 3 farver 100 gange. Den har jeg lavet med 1 farve 100 gange. Den har jeg lavet med 50 farver. Og det er faktisk ikke... Eller ikke 50 farver. 50 gange. Og den er mikrolille. Og den er så sød. Og den er rigtig fluffy. Og så har jeg lavet den her orange. Den er ikke så fluffy, men den er også rigtig dejlig. Den her kan jeg også lide. De her matcher sådan. Er de søde? Og så har jeg den her, som jeg også har set. Og den her, de her ligner meget hinanden. Nå, ja. Så kan de se ud. Så ja. Nu håber jeg, at I får lyst til at lave en derhjemme. Held og lykke med det. Og hvis I ikke lige kan finde ud af at bruge den der store tågetrik, så skal I sikkert spørge en voksen, hvis ikke de har for travlt. Ja, så håber jeg, at I får lyst til at lave sådan en her fidget spot. Jeg ved ikke lige, hvad de hedder. Men vi ses i næste video. Farvel.